Så er det fandme godt regnet. Så gør vi! Axel Mads er tilbage! Er vi der? Fik hullet lige en tur mere, eller hvad? Eller, hvad hedder det? Væggen, ikke hullet. Nå, nej, det er ikke en stor. Linus, jeg glemte nøglerne. Men for kæft! Fuck! Hvor er det sygt? Hvad fanden er vi skudt for hele tiden? Det ved jeg ikke, men det er sindssygt, det her. Er det mig, skal du op, det ham? Nej, nej, det er en her, baby. Nej, skal op på taget, du ved, fængsvitaget der venstre. Okay. Det er op på taget, op på taget. Er du død? Ja, det er du. Hold da kæft. Han tog et skud fra dig, Christian. Jeg fik mig i thorax, mand. Hælde, hælde. Hælde. Så fucking læg dig nu, mand. Hvad sker der, mand? Tak, mand. Et skud fra den der motion der, det var det, der skulle til. Jeg napper lige din